over i graven sammen. Prøv lige ind i taget. Er I klar? Ja. Er I med? Ja. Hvem starter? Ja. Super Afrika! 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 Vi har fået 66 kampe, som er afviklet over 2 dage. Jeg synes, så kører vi det her udviklingsstævne i den første og anden weekend 2017. Så hvad der kryds i kalenderen, der kommer mere info. Vi skal starte med nogle medaljer. Tilbage. Elias! Vi gik til et hold, hvis elitehold faktisk også vandt en Rangø-arena i morgen. Det gjorde de også. Det gjorde de også. Det gjorde de også i dag. Stor hånd til Frederikshavn. Frederikshavn er selvfølgelig maksimum på det. Har I tabt, eller hvad? Kig her! Hammer! Hop! Cheese! Hammer, kigger! Please! Jeg har lige blevet over, at den skal komme ind til os, som er blevet nemt op på tribunen. Den har den her over i bilboksen og afhængig. Den er hvid og rød.